kære forældre, så nåede vi igen sommerferien, og den tror jeg, vi alle sammen vi har glædet os til at gå sammen med vores familier, til at få slappet af og bare nyde hinanden. Vi har lige haft dimension hernede i skolemosen, og man bare sige, at endnu en gang har vi været heldige med vejret. Endnu en gang har vi haft nogle elever, der bare strålede og klarede sig rigtig, rigtig godt. Vi kan være stolte af vores elever, og vi kan være stolte af vores lærere. Det er en rigtig god følelse. Mig og for resten af ledelsen. Vi går et spændende skoleår i møde. Vi går i gang med den her styrke Hellebækskolen, hvor vi ligesom har aftalt, at nu rykker vi endnu tættere sammen, lærere og pædagoger fra både klub og SFO. Det betyder, at i næste år så vil vi være flere voksne omkring børnene, især i indskolinger på mellemtrin. Og når jeg nu siger indskoling og mellemtrin, så er det faktisk også noget, vi holder op med at sige. For det næste år har vi aftalt, at vi deler skolen fra 0. til 5. og fra 6. til 9. Så vi bliver ligesom 2 faser. Vi har haft gang i nogle vilde projekter i år. Vi har jo blandt andet fået en helt ny kantine, hvor vores store elever kan gå ned og købe mad. Og ikke nok med det, så har vi jo faktisk også blevet en del af det her nationale skolemadsforsøg, hvor elever fra 4. til 6. klasse næste år kan købe mad for 15 kroner. Og det glæder vi os til at udvikle og udrulle. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg tror, det er noget, vores elever bliver glade for. Over på Arbrup, så har vi jo ved at bygge det her eksperimentarie, som faktisk nogle forældre har været med til at tegne, har været med til at lave alle projekteringen på det. Og så har vi fået nogle penge, vi har søgt for Green Leaf-puljen, og faktisk også fra Friluftsrådet. Så alt i alt, så det har taget mange år, vil jeg sige. Men alt i alt, så står vi her, når vi kommer tilbage fra sommerferien, med rammerne til det her eksperimentarie, og så skal de bare fyldes ud af møbler og glade børn. Vi er jo en skole, der klarer sig rigtig godt, og det er vi stolte af. Men må vi også samtidig sige, at hvis vi kigger på vores læseresultater, så klarer vi os desværre nedadgående, ligesom de gør på resten af landets skoler. Og derfor har vi besluttet, at vi jo fra næste år vil satse endnu mere på læsning. Vi vil indføre noget, der hedder læsebånd, og det vil sige, at vi faktisk hver dag vil begynde at læse i skolen. Vi skal udvikle på det i august måned, og så håber vi at kunne gå i gang med det i midten af september, og så vil det være noget, I vil høre meget mere om. Ja, altså, jeg skal ikke gå helt skoleåret igennem, men jeg vil sige, at vi havde en magisk morgen med pil i forbindelse med morgensangsmissionen. Super arrangement, hvor vi stod her midt i skolegården og havde fået FGU til at sætte en kæmpe scene op. Vi havde musikskolen til at spille til, og vores elever stod i skolegården og sang med. Det var fuldstændig magisk. Så vil jeg også sige en anden spændende, sjov ting. Det er jo faktisk, og lidt magisk ting også, det er, at vi har haft nogle 8. klasse elever, 6 piger fra 8. klasse, der faktisk jo helt selv frivilligt har lavet et teaterstykke sammen med 5. og 6. klasses elever, præsenteret det for forældrene, øve alle frikvartererne. Og ja, det er sådan nogle ting, eleverne på Hellebækskolen kan, og det bliver man faktisk, det håber jeg også, I er, det stolte af. Nu vil jeg bare sige, at jeg glæder mig helt vildt til sommerferien. Det tror jeg, vi alle gør. Så jeg glæder mig faktisk også til at se alle jeres børn igen den 11. august kl. 8 her på skolen. Kan I nu have en god sommer?